velkommen til Camp Viking, den danske lejr i Camp Bastion. Så er der beach party, der er musik, volleyball, der skal ikke mangle kaffe, så vi har kaffe her. Har vi kaffe her. Der er kaffe. Lidt andre ting også. Kaffe skal der til. Så har vi privaten. Og Ragnar og jeg bor. Vi har en container. Det er ikke en stålcontainer. Den prøver at gøre det lidt hyggeligt. Så har vi jo en kreativ mand på den ene stilling her. Der er fødselsdag snart. Fødselsdag snart. På mandag. Gave hjemmefra. Det er hyggeligt. Og nævnte vi kaffe lige før. Vi har også et lille regnskab. Hvor meget kaffe de drikker i alt. Så indtil dagens dato har vi brygget 295 liter kaffe. Plus noget mere. Det løse. Men som sagt, vi ligger her og sover. Og har vores livs vigtigste projekt lige heroppe. Vores fjernsyn. Velkommen til Kuffen, KFUM, YMCA. Kært barn har mange navne. Lad os gå ind. Så er vi her. Til Kuffen, hvor man kan høre lyden aircondition. En symaskine. Der er så også maskiner. Rejse over mod Uganda, oplevede, at der simpelthen ikke var noget sted at købe noget vand, og så købte vi noget vand med sådan en gadesæk. Det er jo soldaterne arbejder her. Præcis. Så er klokken ved at være 15. Kage skal der til. Det bliver banankage denne gang. En af soldaternes favoritter. Det spørger de tit om. Kommer der ikke snart banankage? Det gør det. Hvad kan du finde ud af? Den strategiske hjerne. Så er du sgu fra. Kan du ikke smile til kameraet? Jo, det vil jeg gerne. En hilsen til Slagelse, soldatervenner. Hej, det er mig, der er mor. Hun er mor, soldaternes mor. Sørg for, at de får noget at spise på vejen. Ja, de skal have noget kage, ellers så dør de. Det gør Sådan de. er det. Det ved mere, soldater. Det ved man, og det er bevist. Ja, det er godt. Ja. Hvad for en kort vil jeg gerne bytte til? Sådan en af jer. Goddag, her har vi Martin, en af MP-sergeanterne, og hej Martin. Hej. Hvad synes du om at bruge soldater i militæret? Jeg synes, det er rigtig dejligt, at man kan komme herover og nyde den fritid, man har, og ja, generelt altid blive mødt med et smil og
og en varm kop kaffe og noget kage og sådan noget. Så jeg synes, det er rigtig godt. Det gør. Hvad er yndlingskagen? Det må være, efter jeg har mødt Ragnar, så må det være færøsk drømmekage. Det er helt klart. Yes. Tak Ilse for den opskrift. Hej. Vi er så heldige også, at vi har en god soldatermor, eller tidligere soldatermor, som giver os en pakke en gang om måneden cirka, med mange gode godter til soldaterne. Så her er masser af gode danske godter til soldaterne til filmaften. Hvad er problemet? Masser af plads. Det skal kun lidt over 1 liter vand i nu. Det er ekstremt maskulin, det der bare. Hvad? Det er ekstremt maskulin. Ja, ikke også? Jo. Tak. Det, der sker her, er, at vi har fået cirka 20 mænd til at hjælpe os. Der har været utrolig mange magasiner, spil, bøger, DVD'er i en stor pærevælling. Så det vi rydder op i, så vi har fundet ud af, hvad det er, vi har at gøre. Det har at gøre med vand. Samt almindelig rengøring, vedligeholdelse af udendørs møbler, altså ude på terrassen. Nogle, der er lidt løse i det, som vi skal skrue sammen fra sommeren. Og det er jo herligt, at man lige kan sige hjælp, og så kommer de 20 mænd og hjælper. Det er fantastisk. Du har den originale der. Den her, du skal have nogle skruer op. Spil, der lagt i ovnen. Flere spil, magasiner, som før lå herude af ting. Det blev ryddet op i. Bøger, film. Det er jo fantastisk. Det er vigtigt at bruge håndsprit, så hygiejne er i top. Og der bliver brygget en del af kaffe, så der skal også tages en del af kaffe op. Det var, hvad vi havde at sige. Og ja, vi håber, I har det rigtig godt derhjemme. I nyder det i hvert fald meget hernede i solen og varme. Vi sender varme og solskin til jer. Farvel. God aften. Ses. Nej.